Se den historie senere i udsendelsen. Velkommen til Forsvarskanalen. Og vi går først på vingerne. De danske F-16 kampfly skal på pension. Derfor har forsvaret været på jagt efter et nyt fly til flyvevåbnet siden slutningen af 90'erne. Der er 3 forskellige kandidater, og i sidste uge var en dansk testpilot i Sverige for at teste det svenske bud. Jeg forventer da, at det for det første bliver imponerende, og det er jo altid spændende at prøve at flyve et fly, man ikke har fløjet før. Det er her hos Saab i Linköping, at de svenske Gripen-fly bliver lavet. Det er et af de 3 jagerfly, som det danske flyvevåben tester til erstatning for de F-16, vi har i dag. Pell er testpilot. Det er hans opgave at prøveflyve Gripen for det danske flyvevåben. Jamen først og fremmest vil jeg kigge lidt på, hvordan flyet flyver. Altså, hvordan er det at styre flyet. Dernæst så er der en masse systemer i sådan et jagerfly som det her. En radar blandt andet. Så prøv at finde ud af, hvordan de systemer virker, om de fungerer godt, og om den måde, al den information, som piloten skal kapere, om det bliver præsenteret på en let tilgængelig måde. F-16 har været i brug i godt 25 år og skal snart skiftes ud. Flyvevåbnet har derfor kigget på 3 forskellige jagerfly, som kan erstatte F-16. Pell testfløj sidste år de multinationale flyprojekter Joint Strike Fighter og Eurofighter. I dag gælder det så den svenske jager Gripen. Det är utvecklat för ett flygvapen som opererar endast ett flygplan för alla 3 rollerna. Det är multi-role. Och det görs med en mycket liten personal runt omkring. Och det är lätt att sätta in överallt. Jamen, man er lidt spændt. Det er man jo altid. Men det skal nok blive fedt. Det er jo noget, vi har arbejdet på længe, det her. Og så bliver det sjovt at komme over på nu. Jamen, det var helt fantastisk. Det er et fantastisk fly. Flyver meget, meget godt. Mange ting er meget intuitivt og nemmere at anvende, men især det, jeg hæfter mig ved, det er flyveegenskaberne. Det flyver helt fantastisk. Det er en pilotstrøm. Folketinget, som i sidste ende bestemmer, hvilket fly Danmark skal have. De nye jagerfly skal formodentlig afløse F-16 i flyvevåbnet fra 2016.